Mikkel Mikkelsen, du har været i OB et år nu her. I dag har du skrevet en 2-årig kontrakt med klubben. Hvorfor har du gjort det? Det har jeg gjort, fordi det har været et rigtig godt første år, jeg har haft her i klubben. Og det er en klub, hvor jeg ser mig selv udvikle mig meget mere, end jeg allerede har gjort. Hvad er det, du kan som spiller? Jeg er en lidt alsidig spiller. Jeg har noget hurtighed og noget teknik. Jeg kan både score mål og sætte mine holdkammerater op, så der er flere aspekter. Det er ganske tydeligt, at du snakker, at du ikke kommer her fra øen. Men alligevel, Odense og OB, hvordan er det? Det egentlig har været, hvad kan man sige, overraskende godt. Nu er jeg fra København, som også er en storby her i Danmark, men det har været super her i Odense, og jeg kan godt se mig selv være her i mange år. Og klubben og holdet, hvad er det for nogen, du spiller sammen med? Det er nogle rigtig, rigtig flink dreng. Der er ikke så meget der, det er nogen, jeg selv går i skole med ved siden af. Så der har man fået nogle super gode bånd, som man også vil kunne dyrke videre nu her. Og så den næste 2 år her, hvor du har en kontrakt med klubben. Hvad skal du bruge dem på? Jeg skal bruge dem på at udvikle mig så meget som muligt. Jeg har nogle klare målsætninger om, hvor jeg skal ende hen, så det er klart, at jeg skal udvikle mig meget.